Hej og velkommen. Mit navn er Charlotte Bæk. Jeg er læge med ekspertise i transcendental meditation, og jeg er vildt glad, fordi du er med mig lige her i dag, fordi jeg har rigtig mange spændende ting, jeg gerne vil fortælle dig. Jeg underviser i transcendental meditation, fordi jeg elsker at få andre til at stråle, og det er lige præcis det, der sker på mine kurser. Når kursister kommer, så guider jeg dem til et område, som vi alle sammen har inderst inde af kreativitet, af intelligens, af energi. Og det betyder, at når de så rejser sig fra meditationen, ja, så stråler de mere. Øjnene stråler, huden stråler, de stråler med energi og glæde og effektivitet. Så jeg underviser i transcendental meditation til syge patienter, fordi det giver dem ro indadtil, og det giver dem energi udadtil. Men jeg underviser også sunde og raske, fordi de får mere kreativitet, de får mere intelligens, de får mere succes, og de får et bedre forhold til andre. Jeg har undervist i transcendental meditation siden 1983, sideløbende med mit arbejde som læge. I mit arbejde som læge, både som mave-tarmkirurg på Gentofte Amtssygehus og inden for intern medicin på Rigshospitalet, så har jeg erfaring for, at transcendental meditation er noget af det allerbedste, man overhovedet kan gøre for sin egen sundhed, som man kan gøre for sit eget helbred, men også som man kan gøre for sig selv og sin udvikling som menneske. Mange mennesker oplever, at de ikke rigtig får det ud af deres liv, som de egentlig gerne ville, eller som de egentlig havde forventet. Måske fordi tingene bare går i en rutine, og de egentlig keder sig, at de bare sover, spiser, går på arbejde, sover, spiser, går på arbejde. Eller måske fordi de ikke har nok at lave, eller måske fordi de har for meget at lave, de er presset, de er stressede. Eller fordi de måske har alting, men alligevel ikke kan nyde det. Føler en eller anden form for utilfredshed indefra. Eller måske fordi de er for trætte til at nyde det. Og det kan jeg godt hjælpe med. Derfor så hjælper jeg mine kursister med at få et nyt og bedre liv med verdens ældste meditationsteknik. Fordi det er nemlig det, der sker, og de fleste oplever det som om, at de gik fra at leve i sort-hvid til at begynde at leve i farver. Og det, der sker, det er, at mine kursister oplever, at de får en ny og vidunderlig livsoplevelse. Vel at mærke uden at ændre på noget i det ydre, men kun ved at ændre på noget i det indre. Mit formål i dag, det er at vise dig, at det ikke bare er muligt, men det faktisk er meningen, at vi både skal blive gladere og sundere, og få et mere vidunderligt og fantastisk livsindhold, en mere vidunderlig livsoplevelse, end vi havde forestillet os. Alt sammen uden kamp eller anstrengelse. Du skal faktisk ikke engang gøre dig umage. Jeg har nemlig gået hele vejen for dig, fordi jeg har dyrket yoga og mediteret, siden jeg var 11 år gammel. Jeg havde en bog som lærermester, og der gjorde jeg alt, hvad der stod i den bog, så jeg var færdig med at lave mine lektier om aftenen. Så hjemme på mit eget værelse, så lavede jeg yoga en time. Det var min belønning, inden jeg skulle sove. Og jeg gik hardcore inden for al hatha yoga. Jeg stod med hovedet om morgenen i koldt saltvand og holdt vejret. Jeg lavede åndedrætsøvelser i løbet af dagen, når jeg gik rundt, og så om aftenen lavede jeg alle de her mange forskellige yogastillinger. Og da jeg kom i gymnasiet, så søgte jeg om at lave yoga i gymnastiktimerne, og det fik jeg lov til, i stedet for at spille rundbold ligesom de andre. Og så blev jeg meget hurtigt i en ung alder uddannet som lærer i Maharishi Yoga og transcendental meditation, og det har jeg så undervist i lige siden. Og det betyder, at jeg også flere gange om året er på retræter i stilhed, hvor jeg går ind i den dybe, dybe stilhed, der er fra den her gamle tradition fra Himalayas bjerge. Og alt det kommer dig til gode, fordi det eneste du skal gøre, det er, at du skal bare møde op med dit sind, med dit nervesystem, og så kommer resten til at gå af sig selv. Det, som jeg gerne vil fortælle dig om, det er de 20 gyldne minutter. På bare 20 minutter, så kan du blive lige så udhvilet og lige så frisk, som efter 2 ugers ferie eller efter 8 timers søvn. Du kommer af med stress og bekymringer, du bliver gladere og mere kreativ, og du bliver fyldt med energi. Det er en oplevelse, jeg rigtig godt kunne tænke mig, at du skal have. Og derfor så vil jeg rigtig gerne undervise dig. Jeg glæder mig til at møde dig.